Altså grunden til, at Arne og jeg vi har skrevet en toer, det er fordi, at den første verdens bedste kur egentlig var henvendt til familier, og alle madplaner lavet til 4 personer. Og så fik vi rigtig mange henvendelser for folk rundt omkring, som sad og var alene på kur. Så derfor besluttede vi os egentlig for ret hurtigt og med de samme principper at lave en ny kogebog, altså med de samme principper, men som er målrettet til alle de folk, som er alene på kur. Og det blev så til verdens bedste kur 2.0 her, så man kan sige, at principperne er de samme. Opskrifterne er helt nye og mere målrettet dem, som er alene på kur. Og det betyder også, at de er mere enkle at lave faktisk, og det er også endnu lettere at købe ind til. Nu ved jeg, at der er begyndt på at lave både verdens bedste kur og verdens bedste kur volume 2 som en e-bog, og den er allerede som e-bog i nogle formater. Men hvordan har du det selv med den her digitale udvikling? Altså, kan du se fordele og ulemper i det, at vi går væk fra den her p-bogsudgave og så går hen til en digitaliseret udgave? Jamen selvfølgelig kan jeg det. Der er mange fordele, ikke mindst med en kogebog, altså, hvor man kan sige, der får man en mulighed for at måske kunne få lagt noget video ind også, så den bliver endnu mere interaktiv, endnu nemmere at følge opskrifterne. Det er så lidt noget rod med en fedtet iPad ude i køkkenet, tror jeg, men det er det samme med en fedtet kogebogsider. Så der er ikke nogen tvivl om, at internettet og hele den her digitalisering, den vil vi se meget mere af.